Samuels bog 1, fra vers 2, handler om en helt almindelig familie i den her tid og den her kultur. Elkana havde to koner, Hanna og Peninna. Peninna havde børn, men Hanna havde ingen. Hvert år rejste Elkana sammen med sin familie til helligdommen i Shiloh for at tilbede Herren, den almægtige, og ofre til ham. Det var på den tid, da Elis to sønner, Hofni og Pinehas, gjorde tjeneste som præster. Når kødet fra offerdyret skulle fordeles, gav Elkana Peninna og hvert af hendes børn et stykke hver. Men Hanna gav han to stykker, for han elskede hende, selvom Herren ikke havde givet hende børn. Peninna plejede at håne Hanna og kom med spydige bemærkninger, fordi hun ikke kunne få børn. Hvert år gik det på samme måde. Når de rejste op til Herrens hus i Shiloh, gjorde Peninna så meget nar af Hanna, at hun græd og ikke ville spise. Hvad er der i vejen, Hanna? Plejer Elkana at spørge. Hvorfor spiser du ikke? Hvorfor er du så ked af det? Betyder jeg ikke mere for dig end 10 sønner? Elkana har to koner, og Peninna har fået børn, og det har Hanna ikke. Men Elkana elsker Hanna meget højt. Alligevel er Hanna rigtig ked af det. Hun har ingen børn. Og hun er gået ind i det her ægteskab med en drøm og nogle forventninger til sig selv. Hun vil blive mor, og hun vil blive en god mor. Og hun vil give nogle børn til hendes mand, som hun elsker så højt. Og i løbet af det her ægteskab finder hun ud af, at det kan hun faktisk ikke. Hun kan ikke gøre det, som hun havde drømt om. Hun er ikke i stand til at give ham børn. Og hver gang han kommer med noget ekstra til hende for at vise hans kærlighed, gør det hende mere og mere skamfuld, fordi hun har ikke noget, hun kan give tilbage til ham. Det her, det er noget, som hun skammer sig over. Og så kommer Peninna, som helt sikkert reagerer ud fra en frustration over, at hun ikke kan gøre noget for, at hendes mand elsker hende mest. Så hun bliver nødt til at gøre den kvinde, som tager hendes mands kærlighed, ked af det på en eller anden måde. Så hun trykker lige på den rigtige knap. Der hvor Hanna er så ked af det, der er det, hun gør nar af hende, fordi du har ingen børn. Og det er det, der gør Hanna så ked af det. Det er ikke, at hun ikke har nogen børn, men det er skammen over, at hun ikke kan leve op til sine egne drømmer og til sine egne forventninger. Og ikke engang Elkana forstår det. Han tænker, jeg må prøve at se på de lyse sider i livet. Prøv at se, jeg elsker dig. Men det kan ikke trøste hende, fordi hun føler sig værdiløs. Hun har ikke kunne gøre det, som hun havde sat sig for. Og i dag, der vil jeg gerne tale med jer om skam. Og skam er en meget personlig ting. Og jeg vil tale om mine oplevelser og dele dem med jer. Og det er min helt personlige oplevelse, selvom det er noget, vi er gået igennem som familie, så er det, som er skamfuldt for mig, det behøver ikke at være skamfuldt for en anden. Der er mange ting, man kan skamme sig over. Man kan skamme sig over, at man måske er dømt som massemorder, men man kan også skamme sig over, at en stor søster får højere karakterer, end man selv gør. Men følelsen er det samme. Min mand og jeg, vi flyttede til Danmark for 23 år siden med en drøm om at blive landmand. Og at drive landbrug i Danmark. Så vi arbejdede og sparede op her i Danmark i 3 år, og så købte vi vores helt eget landbrug. Der hvor vores børn skulle vokse op, og måske skulle give videre til næste generation. Det, som vi skulle bygge op fra grunden af.
Og det gik faktisk rigtig godt i starten. Min mand, han er dygtig i det, han gør, og det lykkedes rigtig godt. Indtil 2009, så skete der flere forskellige ting, som havde en negativ indflydelse på vores økonomi. Og tingene blev mere svære. Og for 3 år siden, så fik vi et brev fra banken om, at nu ville banken afslutte samarbejdet med os. Hvilket så vil betyde, at vi ikke kunne fortsætte det arbejde, som vi havde påbegyndt. Vi fik så arrangeret et møde med banken, og vi fik overtalt dem om, at de skulle give os mere tid. For vi ville helt sikkert kunne klare det. Vi ville helt sikkert kunne levere de tal, som de gerne ville se. Vi skulle bare have tid. Vi gav os 3 måneder, hvorpå vi kunne bevise det. Og det er ikke ret meget, når man arbejder med levende dyr. Men efter de 3 måneder, så fik vi faktisk lov til at fortsætte. Og vi fik 2 måneder mere, og vi fik 3 måneder mere, og de kiggede på tingene igen, og de stillede nogle spørgsmål igen, og vi fik lidt mere. Og sådan gik det hele vejen igen. Og det er noget, vi snakkede om som familie, at vi vil kæmpe for det, vi har. Så vi havde alle sammen kommet med stor indsats. Også vores børn var med til at hjælpe til og til at reparere og til at sørge for, at tingene så godt ud for meget lidt penge. Vores private økonomi var også skruet helt ned til det mindste, fordi at banken skulle se, at vi virkelig ville det her, og at vi var villige til at ofre. Og det var bare sådan, at det var svært at komme ud af det her. Og i løbet af den tid, så fik jeg også flere og flere skamfølelser over, at vi kunne ikke passe vores dyr, som vi gerne ville, for vi havde simpelthen ikke råd til at købe de ting, vi havde brug for. Og vi kunne ikke passe vores familie og børn på den måde, jeg gerne ville. Det, som jeg synes, de havde brug for, det kunne jeg ikke give dem. Og på den anden side, så var der alle de her regninger, der lå og ventede, og mennesker bag ved de her regninger, som havde gjort det, som vi havde bedt om, men de blev nødt til at vente på deres penge. Og det er en rigtig ubehagelig fornemmelse at have. Man følte sig skyldig over det. Men det, der trykkede mig allermest, det var det her med min familie. Jeg kan ikke passe dem, som jeg gerne vil. Jeg er faktisk ikke en god mor på den her måde. Og så var det så på et tidspunkt her i efteråret, at jeg hørte, at der var noget snak i byen. Og snakken handlede om vores økonomi og vores børn. Og hvad det var, at vi voksne krævede fra vores børn. Så det var lige den der knap, hvor jeg selv allerede havde skyldfølelser. Den blev lige bekræftet udfra. Og jamen, så var det ikke noget at gøre mere. Så alt min ære, al min stolthed forsvandt. Jeg kunne ikke være lys, jeg kunne ikke være salt, jeg var ingenting. Så får jeg... Jeg fik orlov. Jeg var ansat her i kirken og fik orlov. Og i den her orlovsperiode, synes jeg bare, at tingene blev mørkere og mørkere. Der var ikke udsigt til at komme ud af tingene. Der var ingen vej ud. Og så er det bare rart at finde mennesker i Bibelen, som faktisk har det, ligesom en selv. Og det er for eksempel Hanne. Men så var det også Jeremias, som skriver, det føles, som om jeg er låst inde og lagt i lænker. Jeg er ude af stand til at slippe fri. Der er ingen vej ud af mit fængsel, for enhver flugtvej er spærret af forhindringer. Og jeg led virkelig dagen igennem efter en vej ud af det her mørke, som jeg faktisk ikke var klar over, at det var på grund af skammen. Jeg led efter årsagen. Hvor er det, der er gået galt? Hvad har jeg gjort for meget? Hvad har jeg gjort for lidt? Hvorfor har jeg det sådan, som jeg har? Og hvordan kommer jeg ud? Og jeg kunne ikke finde vejen ud. Og det var som om, jamen, der er ingen løsning på det her.
Og mennesker sagde, I skal tro, du skal tro på Gud. Og så siger Job her, jeg har altid troet på Guds ord, men jeg har ikke styrke til at udholde mere. Jeg ser ingen mening med livet længere. Og det er rigtigt. Jeg havde stadigvæk min tro på Gud, men der var ingen styrke i mig længere til at bære det, som var blevet så stort for mig. Job han siger også, han har berøvet mig min ære, ødelagt mit gode omdømme. Han angreb mig fra alle sider, så jeg faldt. Han har taget et hvert håb fra mig. Og det er simpelthen ubehageligt at leve et liv, hvor der ikke er noget håb længere. Det er bare mørke. Det er bare ligesom om, der er kun mørke. Og så er der mennesker, der siger, men det bliver bedre. Vi beder for dig. Og så siger Job, I siger, at lyset er ved at bryde frem, men jeg ser ikke andet end mørke. Og jeg følte mig faktisk ikke så skyldig over det, fordi at, der er mange mennesker i Bibelen, der oplever det samme. Men så var der den her dag i maj måned, hvor Jan kommer til mig, og vi havde holdt vores budget pænt indtil videre. Det havde Arla bare ikke, så mælkeprisen den var langt under det, vi havde budgetteret med. Og det gør så, at tingene ikke passede sammen. Og han havde spurgt banken, og de sagde, det er jeres problem, det har vi ikke noget med at gøre. Så Jan han kommer til mig og fortæller mig meget forsigtigt, at vi kan ikke mere. Vi bliver nødt til at overgive det her til vores kreditforening. Og i det, han siger det, så kan jeg bare mærke, nu skal jeg virkelig gøre mig umage for ikke at smile. Fordi jeg kunne lige pludselig se, aha, det er her udvejen er. Her er vejen ud. Og dagen efter om onsdagen ringer de og sagt, at der var ingen anden mulighed, end at vi gik konkurs, og det ville ske om mandagen. Det var dagen efter Majas ungdomsudsigelse. Og vi var meget spændt på den mandag, hvor vi skulle ind i skifteretten, fordi vi var faktisk ikke klar over, om vi måtte komme hjem, om vi måtte komme i stallen bagefter, eller om det hele bare ville blive lukket og låst. Inden vi tager over til skifteretten, skal vi så mødes hos nogle advokater, hvor vi så møder den kurator, som skal styre vores landbrug. Det hedder så fra nu af konkursbo. Og det er hende, der har ansvar for det fra nu af. Så vi ligger sådan set i hendes hænder. Men hun gør det, som ingen andre har formået at gøre, og jeg ikke engang selv har formået at gøre, på bare 5 minutter. Der genopretter hun alt det i mig, som bare var blevet ødelagt. Hun møder os med respekt og ære, og hun fortæller os, at hun vil gerne, at efter vi er gået konkurs, skal vi tage hjem. I tager hjem, og I passer jeres gård, som I plejer. I bestiller det, I har brug for. Vi kontakter alle dem, som I handler med, at de skal sende deres regninger videre til mig. Og hvis I får nogle regninger, så trykker du bare på videre send. Det er en rigtig god fornemmelse. Og det er det, vi gør. Og det er bare det, at ja, men der er jo noget, vi kan. Det er ikke, fordi vi ikke kan noget som helst. Der var bare noget i det her, der var vokset for stort for os. Men der er også noget, som vi faktisk kan. Og ordet kurator, det er latin. Og det betyder at drage omsorg for. Og hun skal så drage omsorg for det her konkursbo. Men i virkeligheden, så drager hun også omsorg for mig, så jeg kunne komme ud af det her. Og jeg synes bare, det er et smukt ord, det her, at drage omsorg for konkursbo. Ja. Jeg tænker, men det er jo sådan, Jesus han er. Når jeg kommer til Jesus med mit skrammel, og siger, ved du hvad, det her det kan jeg virkelig ikke finde ud af. Det er bare en bunke skidt. Så begynder Jesus at sortere i det og siger, jamen det er noget skidt, det tager jeg med. Det der, det kan du ikke finde ud af, det tager jeg med. Men hov, her ligger faktisk nogle gaver, som jeg har givet dig.
Dem vil jeg gerne have, at du arbejder med. Tag hjem og arbejde med dem, og så vil jeg oven i købet give dig en belønning for det. For det er det helt sjove, at lige nu, der får vi faktisk løn for det, vi gør. Det er noget helt nyt. Men det var min oplevelse med skam, og hvad skam kan gøre. Og faktisk er skam en af de største årsager til, at man kan komme i en depression. Som sagt, så har skam jo mange, kan have mange årsager, og det er meget personligt. Vi taler ikke så meget om skam i kirken. Vi taler mest om skyld, eller vi siger skyld og skam i en sætning. Men der er forskel mellem skyld og skam. Skyld, jamen det er jo næsten ligesom en regnestykke. Det er det, som når man overtræder loven, så er man skyldig. Når man kører mere end 80 på landevejen, så er man skyldig. Og er der en politimand, som fanger dig der, jamen så vil han se sådan lidt rød på dig. Se, du har gjort noget, der er forkert. Det står her, sort på hvidt. Du får en dom. Du får en fartbøde. Og du bliver nødt til at betale din straf. Og når man så har gjort det, så er alt skyld betalt. Når vi går ud og fortæller mennesker om evangeliet, så siger vi, jamen, vi er alle sammen syndere. Du er en synder. Du har brug for at blive tilgivet. Og Jesus, han kan tilgive dig. Hvis du bekender dine synder for ham, så er han trofast og retfærdig. Og så vil han tilgive dig. Og han vil rense dig fra al din synd. Problemet er bare, mange mennesker i dag, de oplever slet ikke det der med at være skyldig. Altså, det er ikke det, de bekymrer sig om, fordi alt er jo tilladt i dag. Men skam, det er der rigtig mange mennesker, der oplever. For det kan man ikke bare afveje. Det står ikke bare sort på hvid. Det har noget at gøre med vores forventninger, eller vores families forventninger, eller samfundets forventninger, eller forventningerne på dit arbejde, eller forventninger på din uddannelse. Det kan være mange mennesker, der har forventninger til dig, og ikke mindst dig selv. Og hvis ikke du kan leve op til de her forventninger, så kommer du jo til kort. Så kommer du jo til at skuffe både dig selv og de andre. Og hvis du er uheldig, jamen så vil de gøre grin med dig, fordi du ikke er lige så god som os andre. Og du bliver udstødt og kasseret, og det er en virkelig rar, ubehagelig fornemmelse at have. Fordi man kan ikke betale det. Man kan ikke sige, jamen nu sidder jeg straffen ud, og så er jeg ren igen. Man kan ikke gøre noget imod det her, at blive kasseret. Så når vi taler skyld, så er det loven, der fordømmer mig. Men når vi taler skam, så er det faktisk mig selv, der fordømmer mig. Og det er mig, der siger, jeg duer ikke til noget. Jeg er ikke noget værd. Jeg står bare i vejen. Jeg tror, når man skammer sig, så mister man faktisk den identitet, som Gud han har givet dig som mennesker. Og du falder din helt ejendom over dig selv. Det er dig, der begynder at vurdere dig selv. Og det er fuldstændig fejl værdi. Fordi sådan som jeg havde det her det sidste halve år, så var jeg værdiløs. Jeg var mislykket. Jeg var uelskværdig. Jeg var bare i vejen. Jeg var grim. Jeg var dum. Jeg var ubrugelig. Jeg var doven. Jeg var svag, jeg var forkert, og jeg var også utrolig egoistisk, for jeg tænkte kun på mig selv. Jeg var ikke noget for de andre, og alle andre gjorde noget for mig, men jeg gjorde ingenting for en anden. Så hvorfor i alverden skulle jeg være her noget som helst længere tid? Det der skam, hvor kommer det egentlig fra? Så skal vi jo tilbage til 1. Mosebog, kapitel 3. Vi kender historien om Adam og Eva, skabt af Gud. En fantastisk sted, hvor de kunne være uden problemer. Gud havde sagt, I skal ikke spise af den der frugt. Men de bliver tiltrukket, og de gør det alligevel. Og hvad sker der så? Det kan vi læse i vers 7. Straks lagde de mærke til, at de var nøgne, og derfor syede de fine blade sammen
og bandt dem om sig. De kigger på hinanden, og de tænker, jeg har faktisk ikke lyst til at vise mig længere for den anden. Så de begynder at gøre et eller andet for at skjule sig selv. De skammer sig over for hinanden, men de skammer sig ikke kun for hinanden. For hen imod aften, da luften blev kølig, hørte Adam og kvinden, at Gud kom gående i haven, og de gemte sig inde mellem træerne. De tænkte, nej, Gud han må ikke opdage os. Men Gud kaldte, Adam, hvor er du? Adam svarede, jeg hørte dig komme, og så blev jeg bange, fordi jeg var nøgen. Derfor gemte jeg mig. De gemmer sig ikke kun for hinanden og skammer sig ikke kun for hinanden. De skammer sig også for Gud. De havde ikke oplevet til hans forventninger. De havde ikke lyst til at se ham i øjnene og se skuffelsen i hans øjne. Gud sagde, hvem fortalte dig, at du var nøgen? Du har vel ikke spist fra det træ, jeg sagde, du ikke måtte spise af? Adam tænkte, nej, hvad har jeg gjort? Jeg har spist af det træ, som Gud havde sagt, jeg ikke skulle spise. Hvordan kunne jeg finde på det? Var jeg bare dum? Han tænkte, jeg må finde en, der er mere dum end jeg. Eva. Og Gud siger, eller Adam siger, det var kvinden, som du satte ved min side, der gav mig den. Og så spiste jeg. Gud, det er faktisk ikke min skyld. Det er kvindens skyld, og det er måske også din skyld, fordi det var dig, der har gjort et eller andet ved den kvinde, så hun ikke er helt perfekt. Og det er det, man gør, når man skammer sig for sig selv, bliver man nødt til at gemme sig bag ved en anden, som er lidt mere pinlig, end du selv er. Så vendte Gud sig til kvinden. Hvordan kunne du gøre det? Udbrød han. Og kvinden tænkte, nej, hvordan kunne jeg egentlig gøre det? Hvordan kunne jeg finde på at gøre det? Hvad har jeg gjort? Jeg skal finde en, der er værre. Slangen. Det var slangen, der lokkede mig til det, forsvarer hun så. Og så spiste jeg. Så man kan skamme sig for hinanden og gemme sig for hinanden. Man kan skamme sig for Gud og gemme sig for Gud. Man kan sandelig også skamme sig for sig selv. Og så bliver man nødt til at gemme sig bag ved hinanden. Gud han ser, hvad det er skam udløser i den her verden og i menneskerne. Og han tænker, det her, det er godt. Der skal være et eller andet, som kan genoprette de her mennesker, som er fyldt af skam. Og Gud kommer med en løsning. Han siger, du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte, og hele din sjæl, og af hele dit sind, og af hele din styrke. Og du skal elske din næste som dig selv. Det er Guds bud. Og det er hans svar på, det er hans modgift mod skammen. Kærlighed. Kærlighed til Gud, den skal være størst. Kærlighed til hinanden, den skal være stor. Den skal være lige så stor som din kærlighed til dig selv. For den er også vigtig at have. Du skal elske Gud, elske hinanden, elske os selv. Skam, det giver angst for at blive afvist eller straffet. Det er derfor, man gemmer sig. Men en forståelse af Guds fuldkomne kærlighed, det giver os faktisk frimodighed til at komme frem. Når vi ser, hvor meget Gud elsker os, så tør vi komme frem. Kærlighed fordriver frygten for at blive afvist. Guds fuldkomne kærlighed jager frygten på flugt, siger Johannes. Frygt har nemlig med straf at gøre, og de, der lever i frygt, har ikke fuldt ud forstået Guds kærlighed. Så længe vi faktisk er bange for Guds reaktion på det, vi har gjort, eller det, vi skammer os for, vil vi blive ved med at gemme os. Men når vi ser Guds fuldkomne kærlighed, som er større end det, vi egentlig har gjort, eller ikke har kunne gøre,
så tør vi komme frem og vise Gud. Prøv at se. Det er det, jeg har. Det er det, jeg er. Det er ikke noget. Men når vi kender Guds kærlighed, så tør vi at komme frem for ham. Og den kærlighed skal vi også vise hinanden, så vi tør at kunne komme frem for hinanden med de ting, vi kæmper med. De ting, vi skammer os for. Hvordan gør vi det? Jeg fandt et fantastisk forbillede. Et eksempel i Ruths bog, kapitel 2. Ruths bog, det handler faktisk om Naomi, som med sin mand og sine to sønner tager til et andet land, forlader Israel, deres hjemland, og tager til Moabiternes land. Og det er på grund af hungersnød i deres eget land. Deres drenge vokser op i Moab, og de bliver gift der med to moabitiske kvinder, Orpa og Ruth. Så sker det, at Naomis mand dør, også hendes børn dør, de to sønner. Så nu er der tre kvinder uden mand. Og Naomi hører, at nu er der mad igen i Israel, og hun tænker, hvad er det egentlig, der holder mig tilbage her? Jeg tager hjem. Jeg tager hjem til Israel. Og hendes to svigerdøtre, de føder med hende. Det er sådan set hendes sikkerhed på, at der er nogen, der vil tage sig af hende. Men det koster de her to pigers liv faktisk. De skal opgive deres familie, og de skal føde med deres svigermor og uden mand til et fremmed land, hvor de ikke vil have nogen rettigheder. Og mens de går der, så tænker Naomi, nej, det går ikke. De her piger, de har brug for at blive her. Og det fortæller hun dem. Og Orpa, hun tager afsked og tager hjem. Og Ruth siger, nej, du skal ikke tvinge mig til at tage hjem. Jeg vil føde med dig. Dit land er mit land. Din Gud er min Gud. Dit folk er mit folk. Og Ruth føder med Naomi. Når de ankommer i Israel, så er det midt i høsttiden. Men Ruth og Naomi har jo ikke dyrket jord, så de har ikke noget, de kan høste. Hvilket betyder, at de har ikke noget at leve af. Og så siger Ruth en dag, Naomi, jeg tror, at jeg går ud på høstmarkerne og prøver at se, om der ikke er en mark, hvor jeg kan finde nogle rester, som høstfolkene har lavet ligge. Og Naomi siger, ja, det er en god idé. Gør du bare det. Og så læser vi her fra vers 3. Så gik Ruth ud på en mark, der viste sig at tilhøre Boas. Mens hun opholdt sig på marken, kom Boas derud fra Bethlehem. Gud velsigne jer, sagde han til høstfolkene, og de svarede, Gud velsigne dig, herre. Så spurgte han formanden, hvem er den unge pige derovre? Det er den pige fra Moab, som Naomi bragte med hertil, lød svaret. I morges bad hun om tilladelse til at føde efter høstfolkene og samle aks op. Hun har samlet ihærdigt siden da, lige bortset fra en kort hvilepause i skyggen. Derefter gik Boas over til Ruth. Hør, min pige, sagde han. Du er velkommen til at samle alle de aks, du har brug for her på min mark, så du ikke behøver at gå andre steder hen. Følg bare efter de piger, der binder næ på min mark. Jeg skal nok sige til de unge mænd, at de ikke må genere dig. Og når du er tørstig, skal du bare gå hen og drikke af det vand, de øser op fra brønden. Ruth faldt på knæ, bøjede ansigtet mod jorden foran Boas og sagde, hvordan er de så gode? Hvorfor er de så gode mod mig? Ved det ikke, at jeg er en fremmed herre? Jo, svarede Boas, og jeg ved også, at du har forladt din far og mor i dit hjemland for at slutte dig til et fremmed folk. Jeg har hørt om den trofasthed, du har vist din svigermor, siden din mand døde. Må Herren, Israels Gud, under hvis vinger, du har søgt ly, belønne dig for det. Tak for deres godhed, Herre, udbrød Ruth. De har talt venligt til mig og opmuntret mig, selvom jeg ikke har krav på noget fra deres side. Da frokostpausen kom, kaldte Boas på Ruth. Kom herhen og spis sammen med os. Du kan dyppe brødet i vinen, hvis du vil.
Så satte hun sig sammen med høstfolkene og spiste. Boas rakte hende noget ristet korn, og hun fik alt det, hun kunne spise og havde mad til overs. Da hun var gået tilbage til arbejdet, sagde Boas til sin unge mand, I må ikke hindre hende i at samle aks mellem nægene. Tværtimod, når I skærer en håndfuld korn af med seglen, skal I lade nogle af stråene falde til jorden, så hun kan samle aks fra dem. Og lad være med at genere hende. Så samlede Ruth aks resten af dagen. Da hun om aftenen slog kernene fra aksene, var der en hel sæk byg. Hun bar kornet ind til byen og gav det til sin svigermor, som også fik det, hun havde levnet af sin frokost. Det var da utroligt, udbrød Naomi. Hvor har du samlet alt det korn? Hvor har du været i dag? Må Herren velsigne den mand, som viste dig en sådan venlighed. Det var Boas, en helt almindelig mand, med en helt særlig kærlighed. Han afspejler faktisk Guds kærlighed. Boas, han er faktisk et billede på Jesus. Og Jesus her på jorden gjorde præcis det samme. Hvad er det, Boas han gør? For det første, da han kommer ud der på marken, er det ikke sådan, at han kun ser på, om hans arbejder nu også udfører deres arbejde? Nej, han ser sig omkring, og han ser en pige. Hun bliver set af ham. Vi skal få øje på hinanden, se hinanden. Og så går han hen til hende og byder hende personligt velkommen. Velkommen her. Og hun giver hende plads til at udføre sit arbejde, det hun havde sat sig for her på det her sted. Han værnede også om hende, at jeg skal nok sørge for, at der er ingen, der generer dig. Og hvis det er, at du bliver tørstig, så tag noget vand. Han stiller det til rådighed, som Ruth hun har brug for. Og så siger Ruth, hvorfor gør du det her? Jeg er ingenting. Jeg er en fremmed. Jeg har ingen rettigheder her. Så er det, at Boas han viser noget anerkendelse og siger, det er godt klar over, at du er en fremmed, men jeg ved også, at du forlod din mor og far. Jeg ved om det offer, du har gjort. Og jeg ved også, jeg har også hørt om din trofasthed. Jeg ved, hvor trofast du er. Du har faktisk værdi. Det er det, Boas siger til hende. Når det så bliver frokosttid, så inviterer han hende med i det fællesskab, de havde. Du må gerne være en del af vores fællesskab. Han inkluderer hende. Og han deler ud af hans egen overflod. Han deler ud af hans egen frokost, og bagefter deler han også ud af hans egen mark, og lader sørge for, at hun får lidt ekstra. Han tager ikke det, hun har sat sig for, ud af hendes hænder og siger, hvad du hvad. Drop det arbejde her, for har du 1000 kroner siddet, bare gå ind i byen og køb noget brød, der er færdig. Nej, fordi det vil ikke han give hende værdighed. Han giver hende plads og værdighed. Og Jesus, da han var på jorden, og han møder mennesker, så ser han menneskerne. Han ser ikke kun problemerne. Han ser ikke kun en lam, der ikke kan gå. Han ser også, det her er et menneske, der kæmper med synd. Han ser ikke kun den månesyge dreng, der ligger på jorden og spraller, og der kommer skum af hans mund. Han ser også hans far, som har kæmpet med det her i mange, mange år. Jesus ser mennesker og har interesse i dem. Og Jesus ønsker at give det videre til hans disciple, så han siger til dem, elsk hinanden, tilgiv hinanden. Vask hinandens fødder. Og det der lille ord, hinanden, det er faktisk noget, som lige skulle forklares. Fordi jeg har altid læst, elsk de andre, tilgiv de andre, vask de andres fødder. Det er sådan, jeg blev opdraget i. Det er det, man skal gøre for de andre som god kristen. Men det er slet ikke det, Jesus han siger. Han siger, elsk hinanden. Det betyder, at I skal også være villige til at modtage
kærlighed for andre. Vi skal også være villige til at modtage tilgivelse fra hinanden. Vi skal også være villige til at lade andre vaske vores fødder. Det skal vi lære. Ligesom Peter, der siger, nej Jesus, du skal i hvert fald ikke vaske mine fødder. Jesus siger, ja, det har du faktisk brug for at lære. Og det har nogle af os også brug for at lære, at vi skal også modtage. Jesus siger, jeg har givet jer et forbillede. Gør det samme for hinanden, som jeg nu har gjort for jer. Og det er det, jeg gerne vil se, både i vores familier og her i kirken, at vi kan være for hinanden. Det er Boas, han er. At vi har øje for hinanden, og give hinanden plads til at være, den vi er. Og at vi ser hinanden, og kan opmuntre hinanden. Og at vi ikke lægger værdi i det, vi gør, og det, vi præsterer, men at vi bare lægger værdi i, du er et menneske, og derfor har du værdi. Jesus, han gav sit liv for os, og i det er der ikke nogen forskel mellem os. Vi får ikke point eller noget ved at løfte hænder eller ved at komme med profetier. Nej, vi har allerede fået alle de point, vi kan samle ved, at Jesus døde for os hver især. Vi må være som en kurator for hinanden. Vi må drage omsorg for hinanden. Og det kan godt være, at du tænker, det der, det kan jeg slet ikke forholde mig til lige nu. Jeg har nok i mig selv. Jeg kæmper faktisk med skam. Jeg kæmper faktisk med, at alting bare er mørkt omkring mig. Så tror jeg, det er meget vigtigt, at du opdager din værdi. Den værdi, du har som synder. Ikke på grund af præstation eller mangel på præstation. I Romerbrevet står der, Gud han viser sin kærlighed til os, ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Og det synes jeg er et dejligt vers, for det betyder, at jeg er ikke noget, fordi jeg står og taler her. Nej, jeg har allerede værdi som synder. Som synder er jeg så meget værd, at Jesus han døde for mig. Det er ikke sådan, at jeg har fået værdi, fordi Jesus døde for mig. Nej, jeg har værdi, og derfor døde Jesus for mig. Det er min værdi. Jeg ved godt, at i kirken bliver der ofte sagt, at når Gud han ser på dig, så ser han Jesus. Gud han har det med dig, som han har det med Jesus. Og ærligt talt, så var det ingen opmuntring for mig. Fordi jeg tænkte, nej, ikke engang Gud kan holde ud at se på mig. Han bliver nødt til at have sådan et Jesus-filter. Ligesom min datter har sådan et filter på hendes mobil, og tager et billede, og så ser jeg faktisk ud som en Barbie-dukke. Meget, meget smuk. Og jeg tænker bare, hvis nu, at min mand havde sådan nogle Barbie-dukke-filterbriller, og tog dem på hver eneste gang, han ville se på mig, det ville ikke være en god idé. Det ville ikke opmuntre mig. Og det var sådan, jeg havde det med Gud, altså han bliver nødt til at se Jesus, før han overhovedet kan holde ud og se på mig. Men det passer ikke. Fordi at Gud han så på mig som synder, og det var der, han vurderede, at min værdi var højere end al verdens guld og sølv. Og det er derfor, at Jesus gav sit blod og sit liv for at redde mig. Gud han kasserer dig ikke. Han har omsorg for dig. Et knækket siv brækker han ikke af. Når jeg har en vase blomster, og der er en blomst, der knækker, så tager jeg den ud, for jeg ved, den bliver grim alligevel. Men det gør Gud ikke. Jo, Gud tager den måske også ud, men så binder han den sammen, så der kan komme vand i. Sætter den i en vase for sig selv med noget ekstra gødning eller et eller andet, så er den virkelig kommet til at blomstre lige så meget som alle de andre. Jamen, jeg har dummet mig.
Men ved du hvad, det kommer slet ikke bag på Gud, at du har dummet dig. Peter, han var helt klar over, Jesus, jeg vil gå i døden for dig. Det vil jeg. Jesus siger, nej Peter, det vil du faktisk ikke. Du vil i stedet for fornægte, at du kender mig op til 3 gange. Ej. Oh, det kan være alle de andre her gør det, men ikke mig. Og lidt senere viser det sig, det var mig, Peter. Jo, det kunne lige så godt have været mig. Og i det øjeblik, det er sket, så ser Peter på Jesus og ser ham i øjnene. Tror I, at han har set skuffelse i Jesu øjne? Det har han ikke. Jesus vidste jo i forvejen. Han er jo ikke skuffet. Peter græd ikke, fordi han så i Jesu øjne, ej, han er skuffet. Nej, han så i Jesu øjne, Jesus, han elsker mig, og han kender mig. Men Peter, han græd, fordi han var skuffet over sig selv. Han havde ikke regnet med, at det her ville ske. Han havde ikke regnet med, at han ville dumme sig på den måde. Men det havde Gud. Han vidste jo i forvejen. Et lys, der brænder svagt, puster han ikke ud. Der er masser af lys her. Ligesom vi sidder her og lyser, I sidder her og lyser foran mig. Hvis der er et lys der, som måske ikke lyser så meget, så vil vi tage den ud, fordi det vil jo ødelægge billedet, og vil sætte en anden i, som lyser godt. Det er ikke det, Jesus han gør, når han ser på jer. Det kan være, at han ser, at der er en her, som ikke lyser lige så meget som alle de andre. Så vil han værne om den ene og sørge for, at du kommer til at lyse lige så meget som alle de andre. Det er det, Jesus han har på hjertet. Det er det, han er kommet for. Gud han vil genoprette mennesker, som har mistet den identitet og den værdi, som Gud har givet dem. Hjemme hos os, der ser vi nogle gange de der fjernsynsprogrammer, hvor der er altså nogle auktioner. Og så kan man komme ind med sine ting og sager, og man kan få det vurderet, hvor meget det er værd. Jeg har overhovedet ikke forstand på det, så nogle gange så kommer der noget ind, hvor jeg tænker, nej, det der, det havde jeg vist smidt ud. Og så er det 50.000 kroner værd. Og så en anden gang, så kommer der noget ind, og tænker, det kunne jeg da godt tænke mig at have. Så er det kun 100 kroner værd. Så jeg er overhovedet ikke god til at vurdere det der, men det er den her person, som står og vurderer de her ting, ved jo, hvor meget det er værd. På samme måde er vi mennesker meget dårlige til at vurdere vores egen værdi. Men hvis det var, at du kom til Gud, så vil han, hvis det nu er Jarne, der kom til Gud, så vil Gud se på Jarne og sige, puh, det er fantastisk skabning. Det er meget unikt. Det er en fra 2002. Ja, og det er jo en serie på 4, som jeg har lavet med Jan og Petra i samarbejde. Faktisk så har han været i auktion en gang. Det var i år 33. Og der købte jeg ham. Ja, det kostede min søns blod. Min søns liv. Men det var jo fordi, han er så meget værd, at alt guld og sølv i hele verden, det er ikke nok. Og ved du hvad? Jarne, du har ikke mistet din værdi siden. Du har samme værdi, mindst samme værdi i dag. Og du er ikke til selv, fordi ikke sælge dig. Det siger Gud, det siger jeg også som mor. Men Gud, han vil se sådan på os hver især. Så vi skal genopdage vores værdi, når det er, vi sidder med skam, så har vi fejlvurderet os selv. Så lyt til, hvor stor en værdi Gud siger, du har. Og så kom frem. Så længe du skjuler det, som du skammer dig for, det som du er flov over, det som bare mislykkes, det som du har prøvet 100.000 gange, og det stadigvæk mislykkes. Det du ikke kan leve op til. Så tager det over og siger, værsgod, værsgod Gud, her har du det hele. Så vil Gud begynde at sortere i det og siger, det der, det tager jeg med, det tager jeg med, det tager jeg med, hov. Der ligger en gave, som jeg har givet dig. Den skal du arbejde med.
Gud, han er ligesom en kurator. Og det skal du nemlig finde. Du skal finde din kurator. Du skal Jesus. Tag Jesus som din kurator. Men vi skal også være hinandens kurator. Vi skal drage omsorg for hinanden. Og være god til ved hinanden. Og opmuntre hinanden. Ikke ved at sige løgne. Altså Boas, han siger meget tydeligt, ja, du er en fremmed. Men jeg ved også, at... Altså, når jeg sidder derhjemme og siger til børnene, at ja, kartoflerne er godt nok brændt på i dag, så sidder de ikke der og siger, mor, vi elsker bare, når de er sådan lidt knasende. Det siger de ikke. Og det vil være meget unaturligt, hvis de begyndte at sige det. Så det skal man ikke gøre. Men man kunne godt sige, det kan jeg godt se, at det lykkedes ikke så godt for dig i dag, mor. Men jeg har også set, at der faktisk er en lækker dessert i køleskabet, og den glæder vi os til. Det kunne være dejligt at høre. På den måde kan vi sagtens være til opmuntring for hinanden. Og så skal du også være din egen kurator. Du skal være god ved dig selv. Du skal drage omsorg for dig selv. Vi er ofte alt for hård ved os selv. Vær venlig mod dig selv. Og giv plads til den, du er. Du behøver ikke at leve op til alle de andre. Altså, jeg drømmer om, at vi har en kirke, hvor alle kan komme og føle, her kan jeg bare være mig selv, og det er helt okay. Jeg behøver ikke at sige amen for at blive accepteret, men man må gerne. Nemlig, det er sådan, det er. Og også i familierne, at der simpelthen er frihed til at være den, som Gud han har skabt dig til at være. Vi behøver ikke at have de samme præstationer. En er god til at lære, en anden er god med hænderne. Næste er god meget socialt, og så er der en, der er god til at lytte, og en anden, der er god til at snakke. Så lad være med at tale ned på hinanden, for vi har brug for hinanden. Jeg siger det her ikke, fordi jeg selv er super god til de her ting, og har styr på det, ligesom Boas han har. Det har jeg ikke. Men jeg tænker bare, hvis jeg skal vente på... Indtil jeg selv har styr på det, så kommer jeg aldrig til at tale om det her. Så det er meget bedre, at jeg taler det ud, og at vi får en drøm sammen om, at det er det her, vi gerne vil i vores familier og i vores menighed. At gerne se hinanden og give plads til hinanden. Tilbage til Hanne. Hun går hen i templet og udøser sit hjerte for Gud. Gud hører hendes bøn. Og hun får et barn. Og det her barn bliver Israels profet. Og alle i Israel lytter til ham. Han bliver en stor mand. Hvis ikke det havde sket for Hanna, at hun havde været igennem den her mørke tid, så havde hun aldrig givet sit barn til Gud på den her måde. Så havde vi ikke haft den her profet i Israel. Gud, han kan føre mørket frem til lyset. Det svære, vi går igennem, det kan Gud sagtens bruge til noget godt. Ruth, det samme, det svære, hun gik igennem, det blev brugt til noget godt. Hun blev gift med Boas, og hun blev oldemor til David. Og sådan vil Gud også bruge dig. Også selvom lyset er blevet slukket, og det er mørkt, og der er ingen udvej, og det går bare ikke længere, og der er ingenting, man kan glæde sig til eller se frem til, så kan Gud se, hvad det er, han vil bruge det til. Gud, han vil noget med dig, og han vil noget med det, som du går igennem. Lad os bede sammen. Far i himlen, jeg vil bare takke dig for din store kærlighed. Takke dig, fordi at vi bare må komme, som dem vi er. Vi behøver ikke at skjule noget for dig. Jeg beder dig om, at du vil komme til os her i dag. At du vil hjælpe os i de ting, hvor vi ikke lige kan se en udvej. Jeg beder dig også om, at du vil hjælpe os med at give plads til hinanden, så vi hver især kan
kan være den, som du har skabt os til at være. Bed om, at du gør os god til at opmuntre hinanden. Jeg beder dig om, far, at vi ikke må se ned på hinanden. Jeg beder dig også om, at du må hjælpe os til hver især at se vores egen værdi, og til at komme frem med det, som vi kæmper med, så vi kan få hjælp, og vi kan komme til at se en vej ud. Far, jeg vil bare lægge den her uge i dine hænder, og beder dig om, at der må ske ting og sager, som bare er tilrettelagt af dig. Ting, som virker med til gode for os, for vores familier, for vores menighed, for os i vores personlige liv. I Jesu navn. Amen.